If you're looking for me, I suggest you look in the last place that you will ever find me. 'Cause I'm going out with all my friends tonight for once. If you can do one whole thing, then I suggest you go out too and smile up a storm, 'cause we're all as sad as you think that you are. So just smile. See, I've been looking up, looking down, looking side to side, wondering why this world is the way that it is, and why my mama cries every now and I'm trying to rest my head on the floor, half stoned, thinking, damn, this shit gets old. Suggest you look within before you go and blame someone who's been blaming someone. I've been looking up, looking down, looking side to side, wondering why this world is the way that it is, and why my mama cries every now and I'm trying to rest my head on the floor, half stoned, thinking, damn, this shit gets old. This feeling inside, I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. So excuse me for getting, but these things I do, you see, I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, the thing is, what I really mean, your eyes are the sweetest eyes I've ever seen. Jurassic Park. Like small. And you can tell everybody this is a song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind. I hope you don't mind. Selvom det har været lidt vand nogle gange. Hallo. Og der har været en masse cool mennesker og godt fællesskab. I was a sculptor, but then again, no. Or a girl who makes potions in a traveling show. I know it's not much fun. Helt fantastisk. Og det har været rart at møde så mange mennesker, fordi de er så søde alle sammen. Og også nej til det. Det har været lærerigt, og det har været lærerigt, og det har været en dejlig oplevelse at møde nye mennesker, og det har været. Og vi kommer til at savne forfærdeligt meget, det hele. Alt. This is a song. It may be quite simple, but
Det er bedste, vi kan finde. Det er vores fællesskab. Den er så gammel. Det har jeg ikke mange år. Og så. Da I ikke vidste om mig, ikke op? Ja, ja, ja. Det er helt sikkert heller ikke. Det er jo. Er det den kasse her? Der har jeg sådan en harmonika. Har du den? Ja. Nej, super. Yes. Hvordan? Hvordan? Men sandheden er, at Dorte kan slet ikke spille på det instrument. Jeg har jo ikke spillet på. Så jeg vender den op forkert. Hvad mener jeg højre hånd eller venstre? Vi vil meget gerne have hjælp. Mogens, kan vi ikke spille på det? Mogens, kan vi få dig til her? Hej, Mogens! Men jeg kan kun spille i vals. Vals nu. Tango. Vals eller tango? Ja. Okay. Det er det samme. Og du kan gerne bruge dig C-duer. Jeg kan kun spille C-duer. Okay. Vi har sådan en sort tangent, at vi ikke har... At du skulle spille til. Så... Må jeg sætte det? Ja. Det må du gerne. Det finder sådan. Det skal ikke tage her. Du sætter dig bare her. Du skal bare fortsætte. Du skal være her. Du skal være her. Ja, okay. Den får du med. Den der. Hvis du lige får den. Er det noget, du kan klare? Det er ikke så svært. Nej, vi spiller bare. Og nu skal I høre, I skal ikke bare sidde og kede jer ved at kigge på os. I skal faktisk være med i det her. En lille konkurrence. Ja. Mellem bord til bord. Man kan faktisk vinde noget. Hvad I vinder, det ved I nu. Det finder I ud af, når det er sådan, at vi har fundet veninder. Jeg kan ikke huske mere. Lois. Undskyld. Er du sur? Ja. Det forstår jeg ikke. Hvorfor er du sur? Hvorfor det da? Hvorfor det da? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Ja, det er det samme. Jamen hvad nu, hvis det var mig, der bare sådan kunne suse afsted op over regnbuerne og sådan noget, ikke? Det kan jeg jo ikke, vel? Jeg har altid ønsket mig at have bare en enkelt lille nat. One night in Bangkok. Det fungerer alligevel ikke, det her internationale her. Det er slet ikke os. Jeg har altid tænkt på, at jeg godt kunne tænke mig sådan en Broadway-stjerne. Så kunne synge alle de der store musicals. Er vi i tango, Anders? Er det noget i tango? Don't cry for me, Argentina. Har du ikke set det? Dorte. Det går slet ikke i sådan en måde. Hvorfor ikke det? Det koster alt for mange penge. Det har vi slet ikke råd til. Det har vi slet ikke budget til. Men det skal du ikke snakke. Altså, du ved jo godt, at det kræver penge. Og hvad gør penge? Ja, det ved jeg ikke. Money makes the world go around, go around, go around. Ja,
Ja, det har du da også ret i. Det har du ikke. Jeg kan faktisk ikke... Ved du hvad? Når du kommer så trist, så synes jeg, at det her det mangler noget sødt.